Lene. Hun er et fantastisk menneske. Hun er initiativrig, smilende, og så har hun verdens bedste vuggestue. Så hun har fortjent at få den her. Jamen, tusind tak. Velkommen, Lene. Jeg synes, han er sådan en nu og god fætter. Og så har jeg alligevel startet op med at købe min svigerfars gamle landsbysmedje for mange år siden. Og har udviklet den til en noget større butik. Og den historie, synes jeg, kunne være spændende at høre. Top. Jamen, tak for det. Ja. Jamen, tak for modtagelsen. Det var sgu pænt af dig. Det havde jeg ikke ventet fra dig. Sådan er det. Det går alligevel. Godt. Tak skal du have. I alle de år, jeg har kæmpet hernede, er det simpelthen det bedste bud, jeg nogensinde har set på en måde at drive restaurant. Og det har været savnet, og jeg er derfor sindssygt glad for, at du er her. Og derfor vil jeg gerne have lov at overdrage dig stafetten. Og så må du have en rigtig god fornøjelse med den. Værsgo, Anders. Tusind tak. Og tillykke med den. Tak skal du have. Jeg synes, du skal have stafetten, fordi jeg synes, det er så modigt at skifte landsdel og åbne op som selvstændig. Og så er jeg så glad, fordi du er så professionel og altid møder op med et smil her. Så du får stafetten, og jeg glæder mig til at høre din historie. Ja, tak, Anders. Tak. Så jeg anerkender Jesper for hans engagement og hans landsholdskab i isskøjteløb. Og det synes jeg er super sejt. Så den får du. Tak skal du have. Vær så god. Velkommen til TV Møn stafetten. Vi står på det højeste punkt i Stege, her på Katedralvej. Og det er lidt specielt, fordi vi er kun to i dag. Og det er fordi Candice Prokler, som skulle overlevere stafetten her, hun blev kaldt til USA. Hans mor ligger syg. Så på vegne af Candice Prokler, så giver jeg så dig stafetten, Vinnie Louise Nielsen. Og Juliane. Hvorfor Vinnie Juliane Nielsen. Godt. Hvorfor tror du, at Candice giver dig stafetten? Og stafetten har vi heller ikke, fordi den er jo heller ikke kommet videre. Ja, den er rigtig fin. Jeg havde indtryk af, at Candice, hun var meget glad for at arbejde sammen med mig nede på House of Møn. Og hende og jeg, vi skulle samarbejde omkring at have alle de der 25 frivillige. Og Candice, hun havde fantastisk mange gode idéer. Og hun var god til at smitte af og var meget glad. Og vi havde det egentlig rigtig rart sammen. Så jeg tror, det er derfor. Ja. Ja. Godt. Jamen, tillykke med den. Vi er rykket indenfor i dit hyggelige hjem her, hvor der er en hel masse ting, som spændende, noget du har lavet og ting på Grønland. Det kommer vi ind på. Ja. Men du kender Candice fra House of Møn. Så ja. Det kan være, vi lige skal høre, hvad du laver på House of Møn. Jeg er egentlig ansat som flexjobber, men den funktion, jeg har, de beskriver det som blæksprutte, så jeg laver alverdens ting. Og så det sidste nye, det er, at jeg skal overtage turistinformationen sammen med Tina Olsen, som er formand af Handelslandsforeningen. Mm-hmm. Hun er også blevet ansat, så det er os, der skal varetage de 25 frivillige, vi har, okay, som betjener turistinformation i sommerperioden. Eller når der er åben. Ja. Men prøv at nævne nogle af de forskellige ting, du så blæksprutte laver. Jeg sidder og laver vagtplan. I højsæson, der er det jo åben i faktisk toholdsskift om formiddagen og om eftermiddagen. Så der skal jo være fire personale, jeg skal sørge for, at de kommer, eller vagterne er dækket. Så handler jeg ind til de frivillige, så de kan få lov til at spise frokost. Og så er der sådan noget oprydning, almindelig oprydning. Og så sørger for, at der kommer brochurer hjem. Og hvad laver jeg mere? Og så er der også mødeaktiviteter op på første sal, hvor folk udefra kan bruge lokalet. Der skal også lige sørge for, at det er pænt, og der er kaffe, og der er service og sådan nogle ting. Og så sidste år, der mailede jeg alle paneler i huset. Fordi det var noget af det, som ikke var blevet sat i stand længere, da de skulle starte op. Så der havde været sådan en hængeparti. Men det gør så i hele efteråret, så der var ikke nogen, der er nødt til at forstyrre. Så du laver lidt af hvert, ja, overfaldende arbejde, ja, og sørger for, at det hele hænger sammen? Ja, især hænger sammen. Ja, okay. Ja. Vi nævnte allerede Grønland, og man kan også godt se, at du ikke er dansk. Ja. Det er måske dansk også. Nu skal jeg ikke rode mig ud i, hvad der er dansk, hvad der er grønlandsk. Hvor er du født og opvokset? Jeg er født i Sisimiut i 1970.
Men blev så adopteret til Danmark, da jeg var 4. Mm-hmm. Og det var, fordi min far han døde lige pludselig, og min mor havde på derværende tidspunkt 6 børn. Så det har været fra 6-årsalderen og så ned til spædbarn. Og det er en lidt pudsig historie, fordi det er så ham, der går hen og bliver min adoptiv bedstefar, der er deroppe, der tager mig med til Danmark. Okay. Så det er en lidt usædvanlig adoption. Ja. Men han var på ferie i Grønland, hvor min mor hun arbejdede på det hotel, hvor han boede. En dansker? Ja. Ja. Og så har han så godt bemærket fra den ene dag til den anden, der var sket et eller andet, og han kunne godt fornemme, at hun var meget ked af det. Og så spørger han, jamen, hvad er der sket? Og så er det så, hun fortæller, jamen, jeg har mistet min mand. Og hun var så bange for, at myndighederne de skulle gå hen og tage alle os unge, og det magtede hun ikke. Og så siger han for sjov, jamen, jeg kan da tage et par unge med hjem til Danmark. Men du kan da tænke over det. Og det gjorde hun så. Og så tog han sig lige mig med under armen og ind i flyvemaskinen, og så havnede jeg i Danmark. Kan man det? Nej, åbenbart. Og så måtte han jo lige sende et telegram til alle hans tre piger. Kom til Kastrup, jeg har en lille pige med. Så du blev plukket ud af søskendeflokken. Du var sådan cirka midt i, kan jeg regne ud. Ja, den mellemste. Ja. Ja. Og var det ham, der valgte dig? Eller nej, hvordan? Det var det egentlig ikke. Han havde faktisk valgt den anden. Mm-hmm. Og jeg er glad for, at jeg ikke ved, hvem det er. Ja. Og så havde min mor sådan sagt, nu havde jeg tænkt over det, men det skal altså være Vinnie. Nå. Ved du, hvorfor hun valgte dig? Altså, hun er jo nok fornede med et eller andet sted, at jeg havde en diagnose. Jeg var lidt anderledes end de andre, så hun havde tænkt, at Vinnie, hun skal til Danmark, fordi så får hun nogle lidt bedre livsvilkår. Mm-hmm. Hej, Silke. Kom lige en kat. Ja, den hedder Silke? Ja. Ja, Silkeblød. Mm. Og hvad er det for en diagnose, du har? ADHD. Ja. Men ja, det er jo så først for nogle år siden, jeg har fået det at vide, at jeg har ADHD. Mm. Men din mor vurderede, at du havde måske brug for lidt ekstra? Jamen altså, man kan sige, at jeg har altid været udfordrende sammen med mange mennesker. Jeg kan ikke finde ud af det, og det er ligesom, at hjernen den slår klik på en eller anden måde. Mm. Der er det ellers mange mennesker på Havsomøen. Ja, altså man kan sige, at jeg er der typisk tidlig morgen, og sørger for, at alt det er klart og pænt og parat og... Og så er der så i nogle timer, når de åbner op. Og så okay. Kan jeg se, at altså, det er nogle vildt dygtige frivillige, vi har dernede. Ja. Så de kan jo sagtens finde ud af tingene selv. Ja. Okay. Men tilbage til, altså, kan du huske turen til Danmark? Jeg kan huske, at jeg sad i flyvemaskinen og drak citronvand. Mm. Og det havde jeg overhovedet ikke fået før som barn. Jeg synes, det var så skægt at stikke næsen ned i det der citronvand, fordi det boblede jo. Ja. Men jeg tror ikke, jeg har drukket ret meget af det. Nej. Det tror jeg ikke. Men kan du huske afskeden fra din familie? Nej, det kan jeg ikke. Altså, jeg havde fået at vide, at jeg blev læsset om i sådan en bil, og så sad jeg bag i, og så blev jeg kørt ud til flyvepladsen, og så, ja, så kom jeg egentlig bare ind i flyet sammen med ham, der blev min bedstefar. Ja. Så han havde tilkaldt sine tre døtre, ja. Og de var så i lufthavnen. Kan du huske, du landede i Danmark? Overhovedet ikke. Nej. Jeg kan slet ikke huske den tur der. Altså, det er sådan nogle bittesmå glimt. Ja. Hvad er det første, du kan huske fra Danmark? Det første, jeg kunne huske, det var, at min far han kom, eller ham, der blev min adoptivfar, han havde et kæmpestort skæg. Og jeg var så bange for ham, for jeg anede ikke, hvad det var. Det der skæg, det har ja, du set. Aldrig. Og så havde de en labrador, der simpelthen var den mest rare hund. Men jeg opdrager med, at jeg skal være bange for hunden. Ah ja, det var slædehunden. Ja. Dem skulle man ikke komme tæt på. Nej, så jeg kunne slet ikke forstå, hvad det var for noget. Så jeg kravlede simpelthen op i nakken af min far. Det kan jeg huske. Ja, okay. Men der var så mange ting i og med, at jeg kom til Danmark, jeg ikke kunne forstå. Dels var der træer. Jeg havde ikke set træer før. Jeg havde ikke set buske. Og den der lyd, der er i træerne, når det blæser, jeg anede simpelthen ikke, hvad det var. Nej. Så det var sådan... Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle forholde mig til det. Nej. Og hvad med sproget? Jeg forstod ikke dansk. Nej. Men det kom jeg så meget hurtigt til, da jeg kom i børnehave. Men det er jo børn, de lærer sprog sindssygt hurtigt. Ja. Og det har jeg selvfølgelig også gjort. Ja. Hvor er det henne i Danmark?
Det var i Hårlev. Ja. Der boede mine forældre. Mm. Og hvor er det ligger henne? Det ligger lidt uden for Køge. Ja. Mm-hmm. Og så var det, at min far, han... Mine forældre, de havde så sommerhus her på Møn, som de havde bygget som unge, så de havde noget relation herned til. Okay. Og så blev han ansat i Næstved, og så flyttede vi ned i det hus, som de bor i nu, ude i Ulsale. Mm-hmm. Så der er vokset op. Okay. Helt ud til vandet. Så det var simpelthen den mand, som tog der med, det er så hans søn, der så er adopteret der. Nej, hans datter. Det var hans datter? Ja. Sådan, okay. Ja. Mm-hmm. Ja. Altså, det er jo aldrig sket i dag. Det var simpelthen ikke gået, vel? Nej, han stod der bare under armen. Ja, ja. Ja. Var der så søskende i den familie, du kom ind i? Altså, mine forældre, de havde en anden pige, som de tog sig af. Hun var så 10 år ældre end mig. Mm-hmm. Og hun var så den sidste generation af de børn, der blev taget fra Grønland, som skulle omskoles, eller hvad man kalder det. Hun var den sidste generation, men hun var i en familie, hvor det ikke gik. Og det var så en, min mor arbejdede sammen med. Og så siger hun, jamen du kan da bare bo hos os. Så hun var der, da jeg kom. Mm-hmm. Okay. Men hun var også 10 år ældre, så jeg har jo været skide irriterende. Altså, ikke? Ja, og hun kunne ikke have noget grønlandsk? Jo, de sagde, at vi talte grønlandsk sammen. Jeg kan ikke huske det. Nej, okay. Ja, det var lidt af en speciel start. Ja, men hun kom så fra Østgrønland, og jeg kom fra Vestgrønland. Aha, ja. Så hun var sådan lidt anderledes, end jeg var, kan man sige. I skole, hvorhenne? Jeg gik på Stegskole. Ja. Og det var jeg faktisk ikke særlig glad for. Nej, jeg kunne ikke lide det. Nej. Nej. Havde det noget med din diagnose at gøre, tror du? Nej, jeg tror dengang, der var vi måske to mørke børn, og det var rigtig skægt at drille os. Jeg forstod det ikke. Det tror jeg heller ikke, den anden gjorde. Ja. Men altså, sådan var det jo bare. Ikke? Okay. Ja. Der blev mobbet. Det gjorde der. Men det var så, noget af det har jeg så fundet ud af, det var gået mod mobbning. Nå. Ja. Og på det tidspunkt kunne du dansk? Ja, det kunne jeg godt. Ja. Ja. Jamen, hvad drømte du så om, at du ville, når du blev større? Jeg drømte om, at jeg skulle blive arkeolog eller astronaut, og det er fuldstændig, altså det ville jeg aldrig lade sig gøre, men det var sådan det, jeg ville. Men så er jeg tit gået ned i min mors stenhuggeri og hjulpet hende som lille. Din mor var stenhugger, den nede på havnen? Ja. Ja. Så du er sådan set vokset op i et stenhuggeri? Ja, det er jeg, og stenstøv kan man sige. Jeg sad nede på hendes værksted og lavede lektier. Okay. Og så hvis hun lige skulle flytte en gravsten eller fuglebad, kan du ikke lige hjælpe? Jo, det skal jeg nok. Så der har jeg jo været rigtig meget. Ja. Var det derfra, at arkeologien kom, altså det der med sten og sådan noget? Ja, men mine forældre, de var jo med til at starte en lille forening, der hed Møns Amatørgeologisk Forening, som tre andre ægtepar, eller to. Og de er jo altid gået efter fossiler, så jeg er jo bare gået med. Mhm. Ja. Og jeg er stadigvæk meget interesseret i dag. Ja. Jeg synes, det er spændende. Så du mente ikke, du kunne blive hverken astronaut eller arkeolog? Nej. Et eller andet skal man jo drømme om. Ja. Ja. Så hvad gjorde du efter skolen, da du slap? Folkeskolen? Ja. Jamen, så tog jeg IFG Handel og Kontor, og det var, fordi alle andre gjorde det, så gjorde jeg det også. Ja. Jeg vidste egentlig ikke, hvorfor. Nej, jeg var på efterskole et år. Okay, ja. Hvordan var det? Jamen, det var jo noget helt andet. Ja. Jeg tror ikke, man gik ikke så meget op i diagnoser dengang. Altså, hvis der var et elev, der var hyperaktiv, så havde de sådan en... de sagde i hvert fald mig til at løbe klokken 7 om morgenen rundt om hele skolen. Okay. Og lærerne stod og holdt øje, sådan så jeg ikke snød, og så kunne jeg jo sådan forholde mig nogenlunde roligt i undervisningen. Men holdt mobningen så ikke op, når du kom på efterskolen? Der var ikke noget mobning overhovedet. Nej, det var kun i folkeskolen. Ja. Det må have været en lise. Det må have været dejligt. Jamen, det var det også. Det var det også. Ja. Og så var det Handens skole? Eller hvad var det? Ja, det tror jeg så. Og det sagde mig egentlig ikke ret meget.
Og jeg tror heller ikke, min karakter var derefter. Og fordi jeg altid har dyrket rigtig meget sport, jeg har været elitesvømmer og spillet badminton på høj plan, så tænkte mine forældre, du skal på højskole. Og så kom jeg på gymnastikhøjskolen i Aalrup og var der i 9 måneder. Lad os lige høre, altså inden da, så var du elitesvømmer? Ja. Ja, er det nede i Stege svømmehal, eller du har startet? Jamen altså, jeg kan huske dengang, da Stege svømmehal det åbnede, der var jeg, vi var en hel masse unger, der var derude faktisk dagligt. Mm-hmm. Og så købte man jo sådan en timebillet. Og når den time var gået, så skulle man gå op, og det var sådan nogle grøn farve, eller rød farve, eller gul, eller hvad det var, og vi sned jo helt vildt. Så kunne vi være derude en hel eftermiddag. Ja. Åh, vi elskede det. Ja. Og så var det jo så, at de begyndte at lave sådan en svømmeklub. Og så begyndte jeg at svømme. Tog du så til konkurrencer? Det var sådan, jeg huskede det som om, at det var hver anden weekend, jeg var ude at svømme. Og så den weekend, jeg ikke var ude at svømme, det var så til badminton-turneringen. Hold da op. Ja. Det kunne du også, det lå også lige for. Ja. Og så gik jeg så også til spejder. Altså, jeg kan ikke forstå, hvornår jeg gik i skole, men det har jeg gjort. Men du levede åndet for det andet, altså sporten. Ja, det gjorde jeg. Mm-hmm. Og badminton, hvad tror du, din styrke er? Er det udholdenhed eller hurtighed? Eller hvad? Jeg tror, det var... Altså, jeg har altid haft en fantastisk kondi. Og jeg cykler også i skole hver dag ude fra mine forældre, selvom der var skolebus. Okay. Men jeg gad ikke den skolebus. Det var nemt. Ja, ja. Det tog jo et kvarter eller sådan noget, så var jeg i skole. Hold da op. Ja. Det var fart på dig. Ja. Okay. Så du kom ind på en uddannelse, som ikke sagde dig noget. Så hvad så? Jamen, så var det jo, at jeg kom over på gymnastikhøjskolen i Aalrup og var derovre. Det var det. Ja. Det var godt. Ja, det var jeg rigtig glad for. Ja. Men så kunne jeg så se mine jævnaldrende klassekammerater, de var begyndt at tage ungdomsuddannelser. Og jeg tænkte, nej, ja, det er jeg altså også nødt til på en eller anden måde, hvis jeg skal videre i det her system. Så jeg tog faktisk HF over i Vordingborg. Mm-hmm. Ja. Og så vil jeg gerne læse sundhedsfagene. Og jeg prøvede også at tage assistentuddannelsen i amtet, men det gik slet ikke. Mm. Der var et eller andet, der gik koks. Mm. Og så gik jeg som ufaglært på plejehjem i nogle år. Mm-hmm. Og så siger min leder, nu skal du altså videre. Du kan ikke blive ved med at gå her. Og så søgte jeg ind på Diakonhøjskolen i Aarhus. Mm-hmm. Og blev optaget og gik der næsten i, 3,5 år. Er det som diakon, eller er det som sundheds... Ja, det var så også som assistent. Ja, sundhedsassistent. Ja. Ja, okay. Og der var vi, jeg tror vi var 12 på sundhedslinjen, da vi startede, og vi var 2, der blev færdiguddannet. Okay. Ja, de faldt fra, eller hvad? Ja, altså dels var der noget økonomisk i det, fordi det var ikke SU-berettiget. Okay. Vi skulle selv betale. Og så var det også meget teologi. Ja. Og det tror jeg, det var det folk, de valgte fra til sidst. Det kunne du godt. Jeg synes, det var spændende. Ja. Der var mange spændende fag, som man ikke havde i den ordinære uddannelse. Kendte du teologien fra? Altså har du gået i kirke eller hvor? Nej. Nej. Det var bare spændende. Det var bare spændende. Ja. Ja. Havde du så arbejdet for at tjene penge til uddannelsen? Ja, det havde jeg. Og da jeg var ude i praktik, så sparede jeg så også sammen indtil næste skoleforløb. Ja, okay. Og så mine forældre har selvfølgelig også betalt. Ja. Stor del. Det meste er det ikke også. Så som sundhedsassistent, så hvad gjorde du så? Ja, men så blev jeg så boende over i Aarhus, og var derovre i 17 år, hvor jeg kom til at arbejde i psykiatrien. Mm-hmm. Og så havde jeg så en lille afstikker til Grønland, ja. Hvor jeg også blev ansat på en psykiatrisk afdeling, men det var så lidt en fejl. Hvorfor? Jeg havde søgt ind på noget, der hedder lægeklinikken, og der egentlig også svarer til skadestue og praktiserende læge. Det var der, jeg var blevet ansat. Men da jeg så kom derop i Nuuk, og personalechefen han skulle tage imod mig, så siger han ude i lufthavnen, nej, du skulle ikke komme. Og så stod jeg der ude i lufthavnen, jamen, jeg har da fået arbejde.
vi havde da talt sammen. Vi havde ringet sammen flere gange. Jamen, det var ikke noget arbejde. Og så siger jeg, hvad gør jeg så? Jamen, du bliver bare stående herude i lufthavnen. Nej, det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg skal med ind på det sygehus. Og så fik jeg sådan allernådigst lov til at komme med ind på sygehuset sammen med alle de andre danskere, der skulle arbejde. Og så bliver jeg placeret ud i gangen, og jeg tænkte, hvad i alverden sker der her? Og han rendte forbi mig flere gange. Og jeg tænkte, hallo! Og så kom han hen, nå ja, nu har jeg fundet en stilling til dig. Du går bare lige ned ad gangen. Og det stod jo med sådan nogle lange bogstaver på grønlandsk. Og jeg kan jo ikke grønlandsk, eller i hvert fald ikke mere. Nå, hvad er det for noget? Ja, ja, gå du bare derned. Og så kiggede jeg så på den anden side af skilt, og så stod der psykiatrisk afdeling. Det havde jeg så ikke lige regnet med. Nej. Og så startede jeg så der. Okay. Så du arbejdede der? Jeg var der et år. Et år? Ja. Har du nogensinde været tilbage og møde din mor og dine søskende? Nej, fordi mine søskende, de bor alle sammen i Danmark. Vi kom alle sammen til Danmark. Okay, så vi har egentlig ikke rejst op. Jeg har været op på ferie med mine forældre. Ja. Og hvad med din mor? Har du mødt hende? Jamen, hun er død nu. Ja. Ja. Så du mødte hende ikke? Jeg mødte hende nogle ganske få gange, men hun var jo så vildt fremmed. Altså, ja. Det var ligesom at møde en anden, jeg ikke kender. Ja. Så jeg havde ikke noget sådan et specielt forhold til hende. Så har du været et år på Grønland, og vil ikke fortsætte med det, eller hvad? Jeg kunne mærke, at jeg var i forhold til det at være grønlænder, der var jeg jo meget dansk præget. Så jeg havde det egentlig lidt ambivalent med at være deroppe. Fordi man kan sige, at danskerne de er sådan lidt mere strikse på nogle måder. Og jeg kan huske, at jeg havde en rigtig sjov oplevelse, hvor jeg var i dagvagt. Og så lige pludselig vores grønlandske medarbejdere, de glider sådan ud af afdelingen. Og jeg går sådan, gud, hvor er de henne? Og der var ikke rigtig nogen, der sagde noget. Jamen, altså, hvor er vores grønlandske tolke henne? Vi skal jo bruge dem. Nå, og så siger de, hvor er de henne? Ja. Så var de taget ud i Godthåbsfjorden, fordi der var stimer af hellefisk. Det er klart, så stod ja, de derud. Det er jo logisk. Ja. Og så står jeg der som grønlænder, og jeg er meget dansk, og jeg kunne egentlig ikke rigtig tillade mig at skælde ud, vel? Altså, sådan var det bare. Ja. Så du havde udseende som grønlænder, men følte dig slet ikke som grønlænder? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Men altså, der var mange fine oplevelser, og jeg var meget glad for at være deroppe. Mm. Men man kan sige, at Nuuk, det er jo, selvom det er en stor by, altså man er sådan lidt, man får lidt økugler, som man siger, når man er deroppe. Fordi når det er vinter, så kan du ikke rigtig komme rundt. Mm. Og så tænkte jeg også, ej, jeg skal hjem. Jeg skal hjem nu. Ja. Og hjem, det var så Møn? Ja. Var det Møn? Jeg kan ikke engang huske det. Nej, det var Aarhus. Mm. Så købte jeg en ejerlejlighed og var derovre i de der 17 år. Okay. Ja. Ja. Så hvordan kommer vi så derfra fra Aarhus til Møn? Jamen, der skete jo det uheldige, at jeg blev slået ned på min arbejdsplads okay. To gange med et halvt års mellemrum, og det kunne jeg simpelthen ikke klare psykisk. Hvad var det for en arbejdsplads? Psykiatrisk afdeling. Så det var psykiatrisk afdeling? Ja. Var det oppe på Grønland så? Det var i Aarhus. Det var i Aarhus, ja. Okay. Og jeg forsøgte at vende tilbage til arbejdsmarkedet, men ja. det gik ikke. Det må også være traumatisk. Ja, og man kan sige, at det var lige det tidspunkt, hvor staten havde valgt, at der skulle spares i psykiatrien, og de gik jo rigtig hårdt ud over de psykiatriske afdelinger. Mm. Med voldelige klienter? Ja. Ja. Okay. Så der var nogen, der ikke kom tilbage, altså personalet i den periode ja. Der. Ja, og det var, du var så en af dem? Ja. Ja. Hvad gør man så, når man står der og ikke kan bruge sin uddannelse? Jamen, jeg forsøgte jo egentlig at blive i uddannelsen, men det gik bare ikke. Mm. Og så var det, jeg solgte min lejlighed, og så kom jeg herned. Så kom du til Møn? Ja. Hvor dine forældre stadigvæk er? Ja. Ja. Og så blev jeg dybt engageret i det at være supporter. Og der er jo rigtig, altså, rigtig frivillig ja. Nede på House of Møn? Ja, nej, Møn supporter. Dem, der hjælper Handelsstandsforeningen. Undskyld, ja, ja. Selvfølgelig. Mm-hmm. Ja. Og det var jeg rigtig glad for, fordi det var sådan noget, 20 høj vilde dyr, og så skal vi det hele være klar. Og så rydde vi op igen, og så er det det. Det er lige dig. Det er lige mig. Med fuld fart på. Ja. Ja, okay. Mm-hmm.
Og så hjalp supporterne også folket med Møn, som også er noget, der vokser og vokser og vokser, kan man sige. Også det er meget spændende at opleve. Ja. Når du så ikke er ude og lave blæksprutterarbejde, så sidder du herhjemme og bruger dine fingre. Jeg kan ikke lade være. Nej. Vi har noget liggende her. Ja. Jeg synes, den her den er meget fin nu. Snakker du lidt om fossiler? Ja. Det her, det ligner jo en fossil, men jeg ved ikke, om man kan se på tv, at det er hedder det jo ikke ami? Jamen, det gør det. Ja. Og det, jeg er sådan meget fascineret af, at man af et helt fladt stykke papir kan folde noget, enten ind i hinanden, så det låser, eller at det kan blive til en eller anden figur. Det er jeg meget optaget af. Og du har mange figurer. Blomsterne her, de er også lavet. Ja. Der skal tålmodighed til at sidde og lave sådan noget, ikke? Jo, altså nu har jeg lavet så mange af dem, så altså det er ligesom folk, der sidder og strikker og ser tv på en gang, så tror jeg, jeg har det lidt med det der. Ja. Og så er der nogle bokse her. Og hvad er de lavet af? De er faktisk lavet af udgåede turistbrosyrer. Okay. Og dengang, da vi skulle smide brosyren ud, der nændede det simpelthen ikke. Og så tænkte jeg, det må kunne bruges til et eller andet. Og så fandt jeg pludselig ud af, at man kunne lave sådan nogle gaveæsker. Ja, rigtig fine. Ja. Du har lavet mange andre ting. Ja. Som er tredimensionelle. Ja, jeg tegner faktisk også de der to. Er nogen, jeg har lavet. Ja. Prøv at fortælle lidt om dem. Det er nogen, jeg har lavet for nogle år siden, kan jeg se. Og det har været i forbindelse med, jeg havde det rigtig dårligt, da jeg blev slået ned. Jeg kunne slet ikke finde ord. Og så gik jeg hos en norsk psykolog. Jeg forstod ikke, hvad hun sagde. Men hun sagde, at jeg skulle prøve at male det ud. Male din oplevelse, eller de følelser, du havde. Ja, og så kunne det måske være en eller anden bestemt følelse, jeg skulle meditere. Og så kom der de mest fantastiske billeder frem. Mm. Og det er så noget af det der. Mm. Men selve teknikkerne, du må have tegnet meget for at kunne lave sådan nogle billeder. Altså jeg har fået at vide, at jeg har tegnet lige siden jeg var 4 år gammel. Okay. Altså jeg elsker at sidde inde på mit værelse og tegne eller lave et eller andet. Så det har jeg altid brugt min tid på. Og så har du mange fine grønlandske ting. Der er blandt andet kajakroeren her. Hvor har du så de ting? Var det dengang, du var på arbejde deroppe? De der tre figurer, der er for oven, det er sådan nogle, jeg har fået min moster. Mm-hmm. Som havde gemt dem væk i en skuffe. Og da jeg så købte huset her, så synes hun, jeg skulle have det som housewarming. Og så den der slæde, ja. Det er så en af mine... Altså, Dortes far havde med ham, der tog mig med under armen. Han havde den med fra Sisimiut. Du kunne måske sidde med den i flyveren? Garanteret. Ja. Ja. Og så har jeg fået den der... Jeg kan ikke huske, hvem det var. Det var et ægte par. Kniven til at rense sælskind? Ja, nej, figuren deroppe. Figuren, ja, okay. Kniven, det er min kæreste, han er kommet med. Han har også været deroppe, men det var som turist. Ja. Vi har jo ikke den rigtige stafet med. Nej. Og havde jeg vidst, du var så dygtig til alt det her papir, så kunne du have lavet et eller andet fint ud af det. Nu har vi bare den der. Ja. Så hvem har du valgt at give stafetten videre til? Jeg har valgt at give stafetten til Liselotte Lange, som er projektleder af Folkemødet Møn. Og jeg beundrer hende for, at hun kan stable sådan et kæmpestort arrangement på benene. Så derfor synes jeg, at hun skal have stafetten. Og der er du også frivillig og hjælper til. Ja. Det er jeg. Tusind tak for alt det, du gør her for Møen, og tak for, at du stillede op til stafetten. Det har været en fornøjelse.